for helvede. Sådan. Og nu spiller jeg på den sådan en hardcore. Det vil jeg prøve. Og ja, her startede ud af bedre, end vi gjorde sidst. Meget bedre. Og den her verden kommer jeg nok til at se flere gange. Og flere episoder af dem. Den her hardcore. Og hardcore, det vil sige, hvis du dør, så kan du aldrig nogensinde komme ind på verdenen mere og snakke om gris. For helvede, så stikker du bare af. Hvorfor kan du ikke være bekendt? Hallo, jeg skal have noget mad, så fat det der. Hvor fanden er min svinekotelet? Aha. For 2 fik jeg 6. Det er klart, okay. Jeg har lyst til at sige det. Nu må jeg sætte mig det med til YouTube. Er det kun sagt der? Jeg skal nok prøve at se, om jeg kan tale pænt. Det kommer til at det kommer måske til at knibe, men jeg kan prøve. Og så sidder man sgu da heller ikke og bander, hvis man rigtig spiller. Eller, ja, Minecraft. Og sidder og optager. Men sidder og optager, så bander man fandme ikke. Men ja, den her kommer I til at se nogle flere videoer af. Bare jeg ved det. Jeg er pro. På min anden hardcore fandt jeg også. Gravede jeg også bare ned, og så fandt jeg også sådan her grus og kul. Er det egentlig ved at blive net? Men så skal jeg starte med her. Og et hus. Selvfølgelig, jeg skal da have en ovn. Jeg skal brænde svinekotelet. Jeg skal have noget jord. Jeg skal have noget jord. Jeg bygger bare et hus ud i jord. Hvorfor skulle man ikke bare det? Der skal du ikke bruge sådan noget som alt muligt pølle. Som jeg skulle også lige starte med at spille. Min svinekotelet. Det her, det skal være min. Hvad hedder det? Jordfarm, hvis man kan sige det sådan. Og jeg vil håbe, GXP Gaming vil se den her video. Fordi jeg ser også mange af hans videoer. Så hvis han kunne tænke sig at se min video, så vil jeg faktisk blive ok glad. Jeg er også fan af dig, kan jeg sige, GXP Gaming. Så jeg vil håbe, du også vil se mine videoer.
Kul. Hvornår finder jeg kul igen? Det er egentlig pinligt, hvis Skeks skal se, at jeg sidder og synger inde på Minecraft video. Fuck. For helvede, hvor der er mørkt. Og jeg har fået en ny mus. Hold kæft, computerne. Safety. Ses. Hej hej. Alle sammen.